Den danske besiddelse i Nordatlanten, Færøerne, er i regeringsgrundlaget parkeret ude ved status quo, der hvor kraverne vender. Her har nyliberalismens indtog endnu ikke gjort sig gældende. Men den subjektive og politiske handling i selvstændighedskampen er udeblevet, og det er mestendels på grund af den snusfornuftige danske euforisering og materialisering af, det færøske politiske system. Jamen, ligesom det er blevet nævnt her, så har jeg også hæftet mig ved den meningsmåling, som her Torbjørn Jacobsen sådan affærdig med. Det er nok ingenting. Det er faktisk 505 mennesker på Færøerne, der har spurgt. Det er enormt mange, når det drejer sig om meningsmåling. Det er 1%, så det er repræsentativt i stor stil. Så jeg synes egentlig, det er mere en konstatering end et spørgsmål. Måske skulle her Torbjørn Jacobsen bruge sin energi på Færøerne for at overbevise sit eget folk om, at det er en god idé, frem for at give os modfald her i Folketingssalen. Altså, jeg er som politiker en del af en proces, der har gået over 120 år. Så en Gallup-undersøgelse kommer ikke til at for andre eller flytte min mening på det her område overhovedet. Fordi jeg ser, at vi stadigvæk er, og mener, at vi stadigvæk er i processen. Og hvor lyset i tunnelen er lige i øjeblikket, det kan jeg ikke sige sådan umiddelbart. Spørgeren. Det er alt sammen udmærket, men er vi ikke enige om, at det er på Færøerne, at hr. Torbjørn Jacobsen burde holde sin brandtaler, og ikke her? For nu at sige det som det er, hvad har vi gjort? Hvad har Danmark egentlig gjort, der kan ophisse hr. Torbjørn Jacobsen på den måde? Tag op til Færøerne og så overbevise ordførerens befolkning om, at det her det er en god idé. Og så må vi så tage det derfra på en ordentlig måde, ikke på den her uforskammede måde, som der er blevet brugt i dag. Ordføreren. Jamen, min gode Søren Espersen, altså det er ikke mig, der har bedt om at komme herned for at holde en tale. Det er det danske folk, der i en grundlovsændring i 1953 har tilbudt mig om at komme herned og holde den her tale. Tak. Herre